Goddag og velkommen til Seniorkøkkenet. I dag skal vi lave indbagt mørbrad, og jeg har fået to med i dag, og det er Thomas og Mads. Ej. Og så må I jo i gang. Thomas, han skal lave en dejlig salat i dag, og Mads, han skal lave mørbrad. Ja. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Så I kan godt gå i sving. Ja. Og så vil jeg starte med at røre en fars. Og her det er svinekød, hakket svinekød. Og her vil komme lidt hakket løg i, og så skal vi have noget salt og peber. Og Mads, han, hvad er du laver, Mads? Jeg står og skærer senere fedt af den her lille svin. Ja. De skal renses for senere. Ja, men ikke for meget jo, så får vi alt smagen ud. Ja, men senere skal jeg jo af, fordi ja, ellers er det jo sådan lidt sej. Sådan er det med gamle mennesker, vi kan ikke klare noget jo. Nej, det skal være, så Gibisse kan klare det. Okay. Så skal lige have rørt lidt mere fløde i her. Og Thomas, han er begyndt at skylle salathoder. Ja, jeg starter lige med at skylle det. Ja. Og vi skal også have lidt revet muskatnød i her. Er der mange sener på, Mads? Nej, det skulle det jo ikke være i de der. Det går nok. Og nu smut den. Så skal det være sådan en lindfars, for den skal jo pakkes omkring mørbrænde. Skal du ikke have noget margarine på panden, Mads? Jo, hvis du siger det. Ja, det gør jeg. Så må jeg da gøre det. Ja. Skal I så lave det til de andre drenge, når I ja, næste gang se, I skal lave mad? Det er ikke godt tænkt, det derfor. Nej, ven. Så ved I, hvordan I skal lave det. Det plejer jo primært at være rester, vi får, jo. Eller en yoghurt. Ja. Ej, I laver da noget mad ind imellem, ikke også? Det sker. Ja. Det kan vi ikke nægte. Det skal jeg ikke være på, så står jeg derfor. Så skal det her røres godt igennem. Lige stå og hvile lidt, for så skal vi have de her mørbrad på. Har du ordentligt fod på, mand? Ja. Den tager lidt tid, den der. Så. Så kan den stå her og hvile lidt. Og hvad er det for en salat, du har der? Vi laver en italiensk sommersalat, så i stedet for at bruge almindelig icebergsalat, så bruger vi noget rød krølsalat. Ja. Også kaldet Lula Rosa. Lula Rosa, ja. Yes, det er det rigtige navn for det. Det lyder ligesom en baritistjerne, gør det ikke? Det passer jo godt til årstiden, vi går ind i nu. Ja. Bruges ved alle lejligheder. Nem at lave. Ja, så har den også en flot farve. Det har den nemlig. Så, og det her mørbrad, det har vi jo snydt lidt med. Vi har købt den færdig. Det er noget nemmere. Lige kom lidt mel på. Jeg tror, det er der ikke rigtig fod på det her, hva' Mads? Nej, nej, nej. Det tager sin tid med den. Det er fint nok. Har vi da travlt? Ja. Har vi da? Har vi ikke altid det? Det skulle jo helst ikke. Nej. Så. Det er nok ikke så nemt at flytte den her. Så vi ruller en mere ud her ved siden, for vi har jo to mørbrad. Vi skal have ordnet. Så kan man sådan lige lægge dem kanten over her, inden man ruller det ud, så det ikke falder fra hinanden. Tryk det godt sammen. Og så i gang med kagerullen.
Hvad søren, Mads, er det ikke smeltet endnu, det margarine, det er? Det er ikke til at arbejde, jo. Den er helt op at køre, jo. Ja, den er helt op. Det tager sin tid. Det er den rigtige plade, ikke? Jo, det er. Hvor er det derfor? Den her gang det er det en rigtig plade. Du har måske lavet fejlen før. Ja, hvor vi har tændt for den forkerte. Det er jo flot. Det er sket. Typisk begynder fejl, jo. Ja. Men de er egentlig klar. Det er jo kun den der, du skal have, Mads. Hvad siger du? Den der. Står du nu og bryder ind her? Ja, det er sådan den scene. Jamen, jeg er jo i gang, jo. Kan du høre, mor og mor siger? Ja, nu kommer hun. Og bliver kommanderende. Ja. Sådan er det, jo. Men vi skal den her, den er meget sej, den her scene her. Jamen, jeg skal have alt det her fedt af jer også, jo. Nej, det ikke det hele af. Jo, vi kan godt tage noget af det ind, så. Det er jo slanket, når vi laver, jo. Er det det? Jeg tror, den blev lige lovligt tyk, men så er der også lidt til hundene. Nu må du ikke bruges med de dyre råvarer. Hva? Går det? Ja, det går. Hun tager over, tror jeg. Vi bliver kommanderende. Jeg kan ikke låne vasken derovre. Ja, nu må du passe på. Jeg skal nok holde op. Vi er for brune. Så kan du lave den ene mørbrad her, Mads. Og sætte fart på den. Okay. Det gør jeg bare. Ja, når de er brune. Nu holder du det derovre til dit kød. Det er derovre. Gør den. Det dufter dejligt, hva'? Det dufter blomster. Det har lidt salt og kød på. Dufter det af blomster? Ja. Ja. Det gør det da. På den her overstår. Ja, det gør det så. Jeg synes, du er okay, der er rigtig meget med den der. Ja, det skal lige samme til lidt. Det tror jeg, det bliver godt, det her. Hvordan går det her? Det går fint. Jeg har fået noget rucola-salat oveni også. Ja. En god salat at kombinere med kulsalaten. Ja, så mange. Så den bliver lidt varieret. Lille sti til din løg. Vil du have den hele i, Thomas? Nej, jeg snitter løgene. Men det kan være, at du skal bruge noget af veden også. Fra løgene, eller? Ja, men det kommer jeg jo nok til. Der er også god smag i. Jeg synes, du står og tripper derude. Når ja. Man du måske færdig eller hvad? Ja, ja. Jamen, du skal jo bare sætte noget, hvis du kan jo godt. Ja, vi skal have lidt mere. Hvor langt er i ovnen? Vi skal have næsten en time i ovnen. 60 minutter cirka. Skal du også farve som brune af, hvordan? Ja. Det når vi er nok. Det er sådan fine, fine mør fra. Er det dansk? Ja. Det er dansk. Skal I lave det i weekenden? Hvis vi skal lave noget, bliver nok næste weekend. Nå. Nej, det kan også blive den her weekend. En af vores venner, han bor normalt i Rusland. Så han er hjemme den her uge. Ja. Så det er godt, at vi skal lave noget god mad. Så må vi jo lave noget god mad til ham. Så han kan komme hjem. Det har han brug for. Han kan ikke selv, nej. Kan han ikke selv lave mad? Nej, han får alting helt. Hvad hedder det? Han lever som... Ja. Han lever rigtig godt. Ambassaden betaler jo det meste. Både hans mad og hans hus og alt muligt. Okay.
så han er jo en heldig fyr. Så han er vores lille dreng, som vi skal passe på, når han kommer hjem. Ja. Men nu tror jeg da også, når det er værende. Kan du ikke få det stykke her? Men den pakker vi bare ind i. Nej, den skal vi da sætte og smage på varme. Ja. For at sikre, at den er god. Ja, ja, simpelthen lidt nok til afslutning. Sådan. Vil du bare have dem over? Eller hvordan vil du gøre det? Jeg får masser med. Ja, de er jo altså noget varme, men... Skal de ikke afkøles også? Varme er gode. Ja. Så har du slukket for den. Yes. Så kommer det spændende jo. Hva? Og skal til at pakke de her ind. Men så kan du tage den ene her. Jeg skal lige have vask hænder. To sekunder. Bare til den. Har du tør at vaske hænder? Ja. Rolig nu. Så pakker vi bare sådan lige henover her. Og ovnen, den har vi jo i gang. Nu køber ruller og tør fingre i. Så. Sådan lige ved siden ind her. Pas nu din egen. Jeg skal jo få en kløb. Har du for mig far, så er det godt kommet lidt til nej, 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 nej. Du har taget din del. Jeg har fået det, jeg skulle du have. Du har fået det, du skulle have. Så må resten være som en. Og så pakker vi den sådan hen over inden der. Jeg synes, din ser lidt pænere end min. Gør den? Ja. Jeg vil jo hjælpe dig, men det må jeg jo ikke. Nej, du må ikke. Nej, jo, det må jeg gerne. Du må altså gerne hjælpe mig. Ja, det var godt. Så. Og så for at holde det sammen, så limer vi en lige lidt her med æggehvider. Så ender den op der, ikke? Så skal man gøre det rigtigt, jo. Ja. Ellers er der ballade. Må du ikke gøre det så hurtigt? Så kan jeg ikke følge med, jo. Sådan. Og så op i den anden, og så skal den helt over. Jeg tror, min den er lidt asymmetrisk, faktisk. Det tror jeg. Tror du det? Ja. Jeg tror, det bliver svært for den her. Så. Den kan godt lige være sådan en lille åben, men det kommer det jo af sig selv. Så dampen kan komme ud, ikke? Ser du den her først? Så den ligger jo, den ligger jo lidt dårligere. Ja, skal nok have sådan. Ah, det må være dig. Lidt mere ud. Det må være din skyld. Ja, det må det være. Tag det over. Og så trækker vi den op over. Jamen det er jo med vilje, vi har lagt det der, og lavet det der stykke være åbent, jo. Ja, hvad er det? Så det kan få noget. Prøv at trække den lidt længere over, Mads. Og så pensler vi den godt bagefter. Nu stod jeg lige og prøvede at redde den, jo. Ja, så lige træk den lidt i dejen, ikke også? Fordi den var lidt tykkere, kunne I se. Så er den snart ved at være der. Kan du godt få den til noget sammen? Ja, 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 ja. Hvis vi kan starte den her, så din er sgu da heller ikke samlet. Nej, næsten. Og næsten, så står du og generer min. Skal vi til at være sin ende? Jamen det gør hun. Står og generer min. Åh, den er da fin. Ja. Yeah. Ja, yeah. Du er selv pelsen, den. Ja, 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 ja. Hvis det er det der så væk. Så gå væk med dig. Du. Han er ikke sød ved sin mormor, Thomas. Ja, han er ikke det. Nej. Det kunne jeg da ikke forestille mig, Mads. Jeg er simpelthen det bedste barnebarn. Ja. Hvad mormor kan få. Nej, hvor du får. Så prøv at se, her næsten til en frikæl. Jamen, det er jo til, det er jo til det stykke, vi har liggende derovre. Jeg har sagt til, at du også skulle gemme noget dej. Nå. Så kunne vi lave en lille en. Så får du en lille frikadelle også. Så. Og det går godt med dine tomater, Thomas. Vil du ikke have kernerne med? Nej, tak. Au, det er da rigtig en flot salat, så hva'? Det er det. Ja. Yeah. Der er stil over det. Hakker du dem, så sådan er I til dem? Nej, vi skærer dem i strimler.
Jamen, jeg tænker på kødet andet der. Om du hakker det og kommer det sammen med... Hvordan er jeg for fingeren ind i din mikrofon? Ja, det var ikke godt. Jeg har ikke noget kød her, Anna. Nej, du tager det hele ud, ja. Jeg tager alt ind med nu. Skal vi sætte det nu? Og så bliver de skåret i strimler. Ja, er den færdig, Mads? Ja. Ja. Så sætter du den sådan på... Ja. Sådan midt i ovnen, og så på 200 grader. Og der skal den stå cirka 60 minutter. Der går det så ikke, hvis tomaterne er alt for bløde. Så Thomas, du er ved at lave din salat. Ja, med tilhørende dressing. Ja. Som vi blander ind i salaten. En dressing, der hedder Pim de Kaisergag. Hvad hedder den? Den hedder Pim de Kaisergag. Nå, kan du stave til det? Nej, jeg kan sige det. Ikke på stående fod. Nå, du kan sige, du kan men, stave det. Det er en dressing, vi kommer til senere, som bliver blandet ind i salaten. Ja. Så det bliver en let, sund italiensk sommersalat. Ja. Så, men det er et værre pillearbejde med de her tomater. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Eller skal Mads hjælpe dig? Kan du ikke hjælpe Thomas, så kan Thomas måske lave dressingen. Ja, jo, det kunne vi jo godt. Kunne vi ikke gøre det, så kan jeg overtage rengøringen. Mads, hvis du glatter løgnene, så... Ja, det gør jeg bare. Du har så går det lidt mere tjept. Hvad siger du, hvad skal jeg gøre? Hvis du glatter løg. Vil du bare hakke med? Jeg skal lige vaske spækbrættet. Hvem skal jeg brætte det om, det her mask? Skal vi ikke lige vaske det? Ja, lige vaske det. Kød og smag. Yes. Smag blomster. Du vil ikke lukke smag. Det er grøntsager for sig. Du kan bruge den på den anden side. Skal vi ikke vaske den her? Prøv lige at skubbe det, så vi kan lide det derude over. Ja, vi kan jo lige sætte det her. Og så, men du skal bruge den side der. Ja, havde du også en kniv derovre? Ja. Der er en her, Mads, du kan få. Sådan. Og så vil du have nogle sitavløg i også. Er det ikke det, du har ja, der? Ja, jo, nogle hakket nogle. De skal være fint hakket. Det, ikke, det bliver de bare. Der er ikke så meget ved at få en klump løg i munden. Ja, så passer du bare din frikadelle. Skal jeg bare passe den? Ja. Ja, det er jo ikke ret meget, jeg skulle lave. Nej. Vel? Du er jo også så hurtig. Så bliver den god, når den får så meget kærlighed, Anna. Ja, det tror jeg også. At hvad? Når man får kærlighed. Hvis du koncentrerer dig om én frikadelle, så bliver den... rigtig god. Ja, så bliver den da lavet med kærlighed. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Den bliver da meget flot. En lille fin dælle. Hvor fint vil du have det? Bare super fint. Super fint, ja. Super fint. Der er også nogle fys her, som vi skal have. Nu har jeg fået fingrene i en blød tomat her. Så bliver det, så må du, så bliver det noget mast. Hvor er altså bedst til det her? Hvad siger du? At jeg fik fingrene i en blød tomat, og så bliver det noget, noget makværk. Så derfor skal vi helst have de hårde. Og så skære dem i strimler. Skal jeg tage noget? Det her vand skal du ikke bruge fra fetaen, vel? Nej. Skal jeg så ikke lige tage det af for dig? Over i. Ja. Ej, for se det, for der er du i. Det ser rigtig godt ud. Feta er godt til alt salat. Det er bare så dejligt. Skal du have? Kan du ikke spise dem alle sammen? Nej, men det gør jeg ikke. Jeg kunne sagtens. Ja, ikke? Kunne sagtens spise dem alle sammen. Den var ikke god. Er den god? Nu må vi klage. Ja, til dig. Ja, det er jo mig, der har købt dem. Ja, ikke? Og du står rigtig og hakker i den, Mads. Ja, ja. Men det hører, du købt nogle dårlige feta? Nej, feta er fint. Nej, de er rigtig gode, de feta. En gammel italiensk mand sagde engang, en gang feta, altid feta. Altid feta, ja. Den har du også hørt. Ja, det er jo et... Det er noget, de bruger. Det er et unikum. Men folk, der laver mad, jo. Nede i Toscana er de særligt populære. Ja. Bum, bada, men hvor, hvad vil du blande dressingen i? Den laver vi i skålen her, og så blander og vi så den op til sidst. Ja. Så lige rører det rundt med fingrene, men
det kommer jeg til. Vil du bruge fingrene? Det vil jeg da. Jamen, det er også det, de siger nærmest hånden, jo. Så den er den stik, men nu var det jo lidt inden den her er færdig, mørbrænde, ja. Vi har inde i ovnen. Ja. Så kan vi jo, vi skal jo vente med dressing og blande i sidste øjeblik, ikke? Jo, den kommer i til sidst. Ja. Så, men den må godt stå og lave lidt, og så den kan trække lidt. Ja. Men det gør den så, så står det, jeg trækker lidt, og så vender vi den til sidst. Skal vi sige det? Ja. Vi er også lige ved at være færdige, den her. Jamen, det er også flot skåren nu. Ja, du er jo lige ved at være ens alle sammen. Prøv at tage den her. Ja. Du er også med. Kommer Mads, han skal. Nej. Han blander sig også. Wow. Det er ja. Ikke kun mig, der blander mig. Den kan sidde der. Jamen, han har det ikke for fremmed. Jeg kom med god råd, jo. Hold da op. Han er ikke for fremmed. Ja, så nu har vi taget stegen ud af ovnen her, og så vil vi have nogle flyts ind, og Mads han har rørt noget dressing, kom jamen, på, det er det, det er en olivenolie, og tomater, og noget hvidløg, og timian, og så salt og peber, og lidt citronsaft. Ja. Og det tager vi ud over og flytene. Og det smager bare på. Yes. Og så Thomas, så har din lækker salat. Og så salat. Salaten, og jeg ja. Har snydt lidt på forhånd her, ja. Og gjort noget syltet hvidløg. Soltørrede tomater, oliven og nogle fint hakket løg, ja. Klar. Og så er der feta, skalotteløg, ja. Og feta, hvor vi har siddet vandet fra. Ja. Og det blander vi simpelthen bare op i salaten. Op i salaten med det hele. Og så kommer dressingen om et øjeblik. Åh, det ser dejligt ud, hva'? Det er det også. Det er ikke nogle flotte farver, der er i. Det må man sige, altså. Hvad du åbne rigtigt for ovnen? Ja, jeg tror, den er der. Jeg tror, den er der. Ja. Og de solsøde tomater har jeg blandet op med lidt citronsaft og noget olivenolie. Og det olivenolie, ja. Så er det blevet lidt mere. Ja. Dejligt. Og så feta. Spis. Ja, nu ser det rigtig flot ud, ikke? Ja. Er man næsten i Toskana. Og så skal du have lavet en dressing til. Ja. Og der bruger du jongtænder. Yes, bare lige en lille halv ske. Ja. Lige en anelse. Ja, det må være fint. Ja. Det ser også flot ud, de der, hva' mens? Får de rykke dem derovre, ja. Ja. Nu hugger jeg masser med en teske. Og så lidt olivenolie. Tog jeg den teske? Det gjorde han. Det skulle kære. Får en her af mig. Jo, tak. Tror jeg nok. Det er godt. Så er det her. Og så salt og peber i. Yes. Og så bliver den rørt op. Ja. Måske det er nemmere at bruge piskevæser. Ja, så får det her sinderpiske godt igennem. Det er det, der er vigtigt. Så. Ej, det ser dejligt ud. Det tror jeg også, der. Ja. Så skal vi jo bare have en ordentlig svirp. Mmm, det ser godt ud. Så er der en, der har hugget min dild. Din dild? Ja, min dild. Nå, det er jeg sgu ked af. Det kunne jeg da godt tænke mig igen. Det er sikkert mig igen. Det er har sikkert. Du taget en stil? Ja, det tror jeg sgu. Har du sat det på plads? Ja, det ligner ikke mig jo. Nej, det er jo også det, der undrer mig lidt. Nå. Den driller. Den var slet ikke åben. Nå, jeg skal bare have en lille smule i. En lille smule? Nej, det er så en stor smule, men vi prøver. Ja, det smager jo godt. Ja, men så må vi heller lige spæde lidt op. Med lidt mere olie. Hvad har du i den? Der er jo også en stor portion salat, jo. Det er jo det. Ja. Så, Mads, skal du lige smage fars dressing her? Yes. Smager lige ud af honning. Det er god nok. Og greb. Ah, det er så Dijon. Og greb. Dijon. Men nok om det. Yes. Ja. Og så hælder jeg den simpelthen bare... Bare henover. Henover. Og så skal vi have fat i det nærmeste værktøj. Ja. Det er så hænderne. Du skal lige vente lidt. Vi venter. Vi venter. Så får vi lige på den med her. Ja. Få det hele med. Hvad vil du gøre ved dem der? Så har vi...
Ej, den ser flot ud, hva'? Skal du hjælpe? Nu kom jeg. Ej, jeg tror simpelthen, at kører den ud her. Ja, ikke sådan her. Bare kør noget. Sådan. Sådan. Ups. Bingo. Ja. Så er den berømte dressing røget ud over. Og så prøver vi lige at se, hvordan den ser ud herinde midt i. Ej, jeg synes stadig, den er nemmere at bruge fingrene. Jeg tror, det var faktisk, det var fint. Er du ved at vende salaten, Thomas? Ja, det er jeg. Skal jeg ikke begynde? Bare en let vending, så det hele kommer rundt. Se, den er lige tilpas med at brænde. Hvor var det godt stegt. Hvor var det godt stegt. Ja, der var vi bare heldige, hva'? Mads, hvad rimer på seler? På seler? Kameler? Det er perfekt, Simon. Det er perfekt. Det er simpelthen perfekt. Se, ser den ikke dejlig ud? Man kan lige se, at mørbrænden sidder derinde. Og så skal vi jo have noget salat. Skal du lige prøve at se her, Anna? Drøm dig ned til Toscana. Ja, det kunne vi godt bruge en tur dernede nu, hva'? Ej, den ser dejlig ud. Hvad så, Fjern? Og så vælter den bare. Ja, det er jo ikke så godt. Og den her dejlige dressing er så kommet rundt om det hele, ikke? Ja. Hvor har du lært at lave den salat, den sommer? Det er en hemmelig opskrift. Er det? Nu er den jo ikke hemmelig mere. Nej, men jeg synes, jeg vil dele den med de glade borgere. Ja, det var da en god idé. Ja, ikke? Jo, den ser virkelig dejlig ud. Man kan bruge til alt andet. Ja, det kan man jo bruge til alt muligt mad. Ja. Også alt det sommermad, man skal have nu her. Så lang tid tager den jo heller ikke at lave. Nej, det gør det ikke. Så jeg vil påstå, at den er færdig. Ja, det lyder da godt. Ja, ikke? Jo. Så skal vi lige sætte den over, og så spiser jeg om flytten, så er ved at være færdig. Jeg tror, vi skal have lidt mere. Så, en spørgsmål. Jeg kan lige have en svirp mere. Der. Nej, det er færdig. Er du sikker på det? Ja. Jamen, jeg tager ikke diskutere med dig, jo. Nej, det kan jeg godt forstå. Hvordan der? Ja, færdig. Jeg synes, I hugger alle mine ting. Ligesom det skal være. Og hvad har du så? Jamen, der har vi, som sagt som før, olivenolie, hvidløg, salt og peber, citron, saft. Og timian, og så drysser af med hakket oliven. Så det skulle smage godt. Ja, det er vi jo spændt på, så. Vi kan jo lige prøve at få lidt af det hele med. Ja. Et må du komme lidt mere på, Thomas, hvis... Du står der ikke og spiser. Jamen, se de farver her, det er altså bare så flot, ikke? Det er et dejligt spil, ikke? Jo. Det må man sige, jeg tror, ja, de er fjernet dem der. Og så de her små olivenbrød, du har lavet, Mads. Ja. Så de, det er jo lige til at spise. Det er lige til at spise, ja. Ja. Og så kan man jo, hvis man vil til den der steg, der kan man jo bruge, man har lyst til at dressing. Man kan jo både tage en creme fraise, man kan tage... Det er dressing, som Thomas har lavet. Pimp de kejserkrak, ja. Ja. Prøv lige at sige den. Hvad den hed? Pimp de kejserkrak. Pimp de kejserkrak. Ja. Ja. Sådan er det. Men det smager godt. Ja. Så salaten har ikke den noget navn ud over, den er spændt på. Italien. For jeg har aldrig smagt den salat der med de blandinger der. Nej, så det smager rigtig godt. Ja. Monica. Og se, så har vi pinsekrejt. Pim de kejserkrakt. Ja, yes. Salat og farseret mørbra indbagt i fars og en butterdej. Og så små flyt med oliven og olie og tomater og krydderier. Det er rigtigt. Ja. Men det klarer de jo ret godt. Det var dejligt. Så det var, hvad vi havde i dag. Så vi siger tak for i dag og på gensyn. På gensyn. Hej hej.